Hej, mit navn er Sabine. Jeg vil nu vise dig, hvor let lønadministration kan være. Med en total outsourcing-løsning til Payday får I jeres helt eget eksterne lønkontor. Vi klarer alle opgaver omkring løn- og personaleadministration, så I kan koncentrere jer om jeres kerneydelse. Vi har den direkte kontakt med alle jeres medarbejdere, som var det jeres helt eget integrerede lønkontor. Alt er online, nemt og brugervenligt, tilpasset jeres behov. Alle medarbejdere har en personlig profil på Payday. På den enkelte medarbejders profil vedligeholdes personlige data, herunder navnet på nærmeste pårørende. Det er her, jeres medarbejdere kan ændre skattekort, eller måske foretage en frivillig forhøjelse af trækprocenten. Jeres medarbejdere kan ligeledes ved nogle få klik anmode om ferie. Med Payday får I et individuelt tilpasset system til tidsregistrering. Jeres timelønnede medarbejdere og medarbejdere med flekstidsordning registrerer selv deres møder gåtider i Payday. Registreringerne samles på et meget overskueligt skærmbillede, hvor den enkelte afdelingsleder med et klik kan godkende eller redigere. Ønsker I en anden godkendelsesprocedure, justerer vi blot systemet. Tidsregistreringen kan tilpasses jeres virksomheds behov. Der kan fx registreres både sygdom, sagsstyring, kilometerregnskab med videre. Og til hver enkelt registreringstype kan der vælges individuelle kommentarfelter, f.eks. til brug for fakturering. Det er kun fantasien, der sætter grænser for de mange kombinationer. Med tidsregistreringen er der også mulighed for at holde styr på arbejdstimer for medarbejdere med hjemmearbejdsplads. Ligesom afdelingslederne kan få et her og nu billede af, hvem der er på arbejde netop nu. Payday gør arbejdsplanlægningen let som en leg. Payday understøtter varierende arbejdstider, og du kan bruge Payday til at lægge arbejdsplaner på en enkel og overskuelig måde. Payday kontrollerer automatisk, at de planlagte timer stemmer overens med medarbejdernes kontraktmæssige timeantal. Samtidig bevarer I overblikket over, hvordan I udnytter jeres medarbejderressourcer bedst muligt. Payday er langt mere end lønadministration. Med Payday får I et dokumentstyringssystem, hvor I har mulighed for at standardisere jeres personaledokumenter, således at de opfylder lovgivningen både til gavn for virksomheden og medarbejderne. Derudover sørger vi også for jeres refusioner fra start til slut. Det betyder, at alle frister bliver overholdt, og at I ikke går glip af en refusion. Der er naturligvis også mulighed for de statistikker, I måtte ønske jer. Payday kvalitetssikrer de indtastede registreringer, som danner grundlag for den endelige lønafregning. I får naturligvis fremsendt resultatet af lønafregningen til godkendelse, inden Payday foretager den endelige lønkørsel. Jeg håber, du er blevet inspireret af min korte gennemgang af vores system, og at du har lyst til at høre mere. Kontakt os, og vi vil komme forbi til et møde for en dybere gennemgang af vores system.